Hanne Vibeke, i den her bog, Kvinde kendt din historie, der portrætterer Gry Jeksen 50 kvinder, der er det til fælles, at de har levet i Danmark i løbet af de sidste 500 år. Mange har kaldt det for en vigtig bog. Synes du, det er en vigtig bog? Ja, selvfølgelig synes jeg det. Hvorfor synes jeg det? Det synes jeg, fordi som bogen jo også viser, så er der alt for mange kvinder, som har været overset, glemt, marginaliseret i historien. Og nu er det 500 år, man kunne sikkert være gået endnu længere tilbage. Og så er spørgsmålet så også, hvor langt vi kan gå frem. Men lige nu er vi her, og så det er utrolig nødvendigt, at de der kvinder, de bliver belyst og kommer frem. Alt hvad, der kaster lys på den her undertrykkelse af kvinder og kvinders kompetencer, er ekstremt vigtigt. Og det er ekstremt vigtigt for fremtiden. Fordi det er den eneste måde, vi kan lære af fortiden på, det er, at der er nogen, der sidder og laver det der gravearbejde, og får dem gravet frem. Og får sagt, prøv at se, det var sådan her, det var. Og fordi det var sådan her, det var, og har været, så er det også sådan, det er nu. Altså, det er jo ikke, vi er jo ikke pludselig faldet ned fra månen. Der er jo en grund til, at der stadigvæk er ulighed, og der stadigvæk kun er 17% kvinder på CEO-gang, danske CEO-gang, ikke? Så der er jo, går jo en lige linje fra de her 500 år og så frem til nu. Og det der med at erkende, at det er sådan, det har været, og det er så tungt, den her undertrykkelse har været, det er så systematisk, den har været, eller systemisk, siger man jo også, ikke? Det gør jo også, at vi lettere i dag kan sige, prøv at høre, det er det, vi er op imod. Og fordi det er det, vi er op imod, så kræver det altså noget ekstra, og det kræver en ekstra bevidsthed, både hos os selv som individer, men det kræver også en ekstra bevidsthed fra samfundet, at man er opmærksom på, hvor nemt kvinder halter bagud, og hvor nemt de bliver squeezed ud, uden man egentlig opdager det. Og i bogen her, der portrætterer Gry Jeksen jo både kvinder, som vi godt kender til den dag i dag, fordi de på trods har formået at sætte et aftryk her til eftertiden. Det er Anna Ancher og Tit Jensen og Grevinde Danner og en række flere. Men der er jo også historien om tjenestepigen, der ender med at blive halshugget, fordi hun har dræbt 3 af sine 4 nyfødte. Fordi at de ville koste hende jo i virkeligheden hendes job og dermed livet. Ja. Hvorfor er en historie som den en vigtig historie at fortælle i dag? Jamen fordi den jo også viser den undertrykkelse og den sekundære placering, som kvinder har haft. Altså at de ikke har haft mulighed for at have selvbestemmelse, eller de har ikke haft mulighed for at kunne forsørge sig selv. At de har hele tiden været afhængige af en patriarkalsk kulturs vilje eller villighed til at inkludere dem. Så kvinder har jo levet på mandens nåde i tusindvis af år, men i hvert fald også de der sidste 500 år. Så det har hele tiden været den her patriarkalske kultur og den maskuline dominans, som kvinder har skulle forbi for at kunne få deres eget værelse, så at sige, som Virginia Woolf sagde, men for overhovedet at kunne få lov til at eksistere, overhovedet at kunne forsørge sig selv, overhovedet at kunne forsørge sine børn, som du lige nævner der. Og det der med hele tiden at huske, at den der kvindehistorie, det er altså ikke bare noget med, at så blev kvinderne ikke professorer eller udenrigsministre eller et eller andet. Det er også historien om liv og død for rigtig, rigtig mange kvinder. Og så er det jo vildt interessant, hvad det kan gøre, at vi skriver nogle af de her kvinder frem. For eksempel i en bog som den her, Kvinde kendt din historie, men vi ser det jo også i skønlitteraturen i rigtig høj grad i de her år. Der har været Jesper Brunsung, der har været Eva Tind, der har været Lotte K. Andersen, Annelise Marstrand-Jørgensen også, og flere andre. Altså, er det i bund og grund bare gode historier, eller tænker du, at det reelt kan rykke noget, når litteraturen rykker ind på den her måde? Det tror jeg da, det kan, fordi litteraturen er jo det sted, vi spejler os måske tættest. Altså, du kan jo også se film, eller teater, eller høre musik, eller gå på kunstudstillinger. Men litteraturens rum, bogens rum, er jo et meget intimt rum, og det er der, hvor vi er tættest inde
i de andres sind, kan man sige. Det er der, hvor vi nemmest kan flytte ind i nogle andres personligheder og være i en anden karakter og se verden med nogle andres øjne. Se folk indefra, se de her kvinder indefra. Og ved at se de her kvinder indefra, se hvordan de har oplevet deres skæbne, så at sige. Se hvordan de har, hvilke valg de har truffet. Fordi det, der er karakteristisk for alle de her valg, om det så er tjenestepigen, der ombringer tre nyfødte børn, eller det er Margrethe den Første, som er magtmenneske, og som træffer nogle valg omkring at gå i krig, eller omkring, hvem der skal henrettes, og hvordan hun skal komme af med sine fjender, og hvem hun skal alliere sig med. Altså, om det er det ene eller det andet, så er det stadigvæk nogle kvinder, som på nogle meget afgørende tidspunkter i deres liv, har truffet nogle valg. Og det, at man må tage de her valg, som også kan være nogle modige valg, som kan være nogle svære valg, og som man også kan komme til at betale dyrt for, det tror jeg er vigtigt for os. Både for, at vi selv kan gøre det, og derved måske blive den næste statsminister, eller den næste store komponist, eller hvad ved jeg. Men også for i det hele taget at få bredt hele den der ret snævre kønsstereotype, bane ud, altså den her kønsstereotype spilleplade, vi har fået, ikke? Og få den gjort bredere, så vi faktisk kan være mere diverse, som man siger nu om dagen, ikke? Og at vi kan se, at kvinder er jo selvfølgelig altså lige så mangfoldige, som mænd er. Og vores køn er altså ikke begrænset til at være her, men det kan være altså så bredt, som man overhovedet kan forestille sig.